Champions League kvartfinale mellem Barcelona og Atletico Madrid. Nu kan vi begynde vibe her. 100 kroner, hvis du fik det at spille for. Hvad vil du så spille på? Jeg spiller på at udholde score. Atletico de kommer på tavlen i den her kamp. Hvad siger du, Jacob? Ja, den var jeg også meget frisk af. Men jeg siger Barca sejr 2-1. Barca sejr 2-1. Og jeg tænker, må ikke det ene af de mål, som du tror på bliver scoret af ham med nummer 10 på ryggen, Lionel Messi. Det er mit bud for en 100 kroner. Find dit favoritspil inde på.